flasken og hælder langsomt op. Indtil du har cheese. Det var et den pæst nu, passende når vi siger det mængde. lyder. Det er det ikke, skal jeg helt sige. Ja, jeg var lige bare Sådan. Så tager du proppen, som nu ligger på bordet, holder flasken i 90 grader igen, og med Tender Loving og Finger Touch skruer du på igen. Du kan så nu vælge, hvis du ikke er sikker på, at denne flaske holder tæt, og tage skruegrebet igen, og lige stramme den en ekstra gang. Nu er vi helt sikre på, at der ikke kommer noget ud af flasken. Hvor kunne det være fedt, hvis der kom noget af flasken. Så er det din tur til at tage Vi vil gerne forklare det en gang til samtidig med. først. Okay. Er det dig, der fortæller, eller hvad? Ja. Grib flasken med højre hånd. Derefter gør klar til skruegreb. Ja. Må vi se. Fat skruegreb med venstre hånd. Åbn nu, sådan så du kan mærke, at skruen er løs. Og derefter brug Tender Loving og Finger Touch til at få låget af. Placer nu låget på bordet ved siden af. Og fat glas med venstre hånd. Nu hældes glas i 45 grader vinkel, hvorefter højre hånd vil føre flasken til glassets kant og hælde væsken ud i glasset. Indtil der er en passende mængde. Og begge genstande returneres til de 90 grader, hvorfra de startede. Glasset sættes nu på bordet, og venstre hånd fatter prop på bord, og derefter påsættes på flasken med Finger Touch og Tender Loving. For ekstra stramning af låg tages nu skruegreb og strammes til. Javel. Flasken placeres på gulv for at få gjort det af med denne grimme substans. Nu bliver der så indført en ny flaske, som er opblandingsmidlet, kaldet Hustle. Det fattes med højre hånd, Vi skal have refill. og der skal reloades. Så kan jeg få en reload, Mr. Martin. Ja, sådan så kører vi. Så nu fattes proppen med Finger Touch igen. Ej, det er forkert. Rettelse med skruegrebet. For Finger Touch var ikke nok lige nu. Låget løsnes. Og der bruges nu Finger Touch til at løsne låget helt fra flasken. Ja. Nu tages glasset med venstre hånd og holdes i 90 grader, hvorefter flasken bliver hældt fra 90 mod 0. Og væskerne blandes. I dette tilfælde, da der ikke er nok tilbage i flasken, sættes glasset på bordet og propfattes med venstre hånd, hvorefter Finger Touch og skruegreb bruges til at fastgøre proppen på flaskens oprindelige hals. Derefter smides den væk. Ny flaske, også kaldt Reload, er nu indsat i operationen. Denne åbnes på samme måde, dog med ekstra varsomhed. Da låget er helt nyt, er det strammere, og der burde blive brugt ekstra kræfter på skruegrebet. Når det så er gjort, bruges Finger Touch til at løsne resten af låget fra halsen. Låget tabes nu på gulvet. Herefter fattes glasset igen med venstre hånd og bliver holdt i en vinkel af 90 grader. Flasken går nu fra 90 til 0 grader for ligesom at blande resten af væsken op. Stop. Da vi nu er færdige med at blande væsken, sættes glasset tilbage på bordet med venstre hånd, og man får sin sidemand til at hjælpe med at finde proppen, som placeres i venstre hånd, og nu ved hjælp af Finger Touch vil blive